Hej Mirsad, velkommen til den video. I dag tager vi bevis nummer 16, som vi lige vil gennemgå. Bevis nummer 16 lyder på log af a gange b er lige med log af a plus log af b. Så vi starter helt fra bunden af, så til at starte med skriver vi a gange b er lige med a gange b. Og det er jo klart, det giver jo sig selv, a gange b er det samme som a gange b. Men så tager vi, log på højre side af begge led, så vi siger a gange b er lige med log af a gange log af b. Men nu gør vi egentlig noget, vi ikke må, fordi vi tager log på den ene side, men ikke på den anden side. Så det skal vi faktisk gøre. Men i stedet for at vi gør det, så kan vi gøre det modsatte af log, og det er ved at opløfte det i 10. Så den måde vi gør det på, det er, vi ignorerer stadig venstre side, men så siger vi 10 opløftet i log a gange 10 opløftet i log b. Så er en matematisk regneregel, der siger, at med det samme grundtal kan vi bare plus, eksponenten sammen, og så derefter, så får vi et resultat. Så vi siger a gange b er lige med log 10, er lige med 10 opløftet i log, a plus log b. Sådan. Og det sidste step, det er jo at tage log af begge sider. Så vi tager log af begge sider, så det ender ud i, det hedder log a gange b er lige med, så har vi jo, skal vi tage step by step, så har vi den regneregel, at alt det, der er opløftet i en logaritmisk, det vi tager log af, kommer foran, så det vil sige, at det hedder log a plus log b gange log 10. Og log af 10 er lige med 1. Så det vil sige, at vi kan starte her og skrive 1, og vi ved, hvis log b gange 1, det er jo bare log b, så det kan vi også udskrive, og så ender vi faktisk ud i, at vi har fundet frem til vores, formel ud fra dette bevis.